Hej med alle sammen, og velkommen til den her video, hvor jeg viser jer mine største, dyreste samlerting, jeg har. Det er en lidt varm video, det er meget varmt udenfor, så det er ikke fordi, jeg er nervøs over det her. Så jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at vise jer de her ting. Hvis I selv har nogle samlerting, lige meget om det er statuer, som det jeg kommer til at vise jer nu, eller statuetter, hvad man kalder det, eller vinyler, et eller andet, så skriv ned i kommentarerne, hvis der er et eller andet, I tænker, I har en samlerting. Vi går i gang. Jeg starter fra de små ting af, altså, og det er ikke nødvendigvis de billigste ting. Vi starter fra lav til høj. Sådan her. Så vær lidt forsigtig med den her. Det her, det er en lille figur. Den er del af det, der hedder DC Collectibles, så vidt jeg husker, Black and White. I finder et væld af de her små Batman-figurer. De er ikke specielt dyre. Den her, den kostede vist omkring 700-800 kroner, da jeg fik den i sin tid. Men det specielle ved den er, at det er en Batman tegnet af Mike Mignola. Ham, der også har lavet Hellboy. Jeg er stor Hellboy-fan. Jeg elsker Hellboy. Og jeg elsker Batman. Så da jeg så den her, så var jeg sådan, den er jeg simpelthen nødt til at have. Jeg vil ønske, den var lidt større. Det er en små ting, men den er utrolig elegant. Den står normalt under mit tv. Så jeg kan altid lige se den, når jeg sidder og ser en eller anden film eller noget. Det her er en af de figurer, som jeg bare elsker, fordi den er så visuelt, altså flot. Det her, det er også en af de figurer, som min kæreste far så det godt kan lide dem, jeg har, fordi den er, altså, der er noget med det, hvordan skyggerne falder med lidt sådan Mike Mignola-ting. Så selvom det her er en af de mindste, så er det ikke den billigste. Den billigste, det er faktisk den næste, men det var kun fordi, jeg fik den brugt. Den næste er en lidt speciel ting, fordi det her, jeg er meget, meget stor Alien-fan. Det kommer ind til at høre mig sige, hvad alle de her figurer fra sådan. Fordi det her, jeg samler kun på ting, hvor jeg er fan af franchisen, kan man sige. Jeg er en meget stor Alien-fan, men jeg synes, der er rigtig mange dårlige Alien-figurer, statuer derude. Og så fik jeg øje på denne her. Denne her, den så jeg billeder af på nettet. Men på det tidspunkt, der var den allerede udgået. Man kunne ikke få den for ny. Den hedder Palisades Pewter Alien Mini Bust. Eller sådan noget, måske Special Edition. Jeg fik den brugt, denne her. Man kan ikke dufte på den, men æsken, jeg fik den i, duftede bare røg. Der var jeg sådan, og det var ikke så godt. Men den i sig selv er den nærmest i perfekt stand, og det er den faktisk. Det, jeg elsker med den her, det er, at den fanger perfekt det her Xenomorph, altså Alien, det er det, racen hedder her. Den fanger det her Xenomorph-udseende på samme tid med, at den fanger H.R. Geigers, eller Geigers, ham, der tegnede Alien, hans kunst på en måde. Den er utrolig elegant på samme tid med, at den er utrolig ubehagelig. Hele hovedet her er sådan en gennemsigtig plastikskal. Jeg ved ikke, om det kommer igennem her, som man skal være meget forsigtig med. Den kan gå i stykker. Den kostede mig omkring 700 kroner, fordi jeg fik den brugt. Jeg ved ikke, hvad den blev solgt for i sin tid. Den er svær at få fat i nu. Men jeg kan godt skrive navnet, hvis nogen af jer vil kigge efter den. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her. Den er bare, den fanger bare ånden af Alien. Helt perfekt. Nu vil vi gå videre til nogle af de større ting, kan man sige, de dyre ting. Og det næste er potentielt min yndlingssamlerting. Men højdemæssigt, så ligger den lige med den. Det her er mine fire Good Smile Company Teenage Mutant Ninja Turtles, eller TMNT-figurer, statuer, hvad I jo enten kalder det. Det her er en af mine absolut favoritting. Udover den største ting på den her liste, eller liste, den her video. Fordi jeg er stor Turtles-fan. Jeg elsker alle typer Turtles. Jeg kan også godt lide de originale Turtles. Jeg har faktisk også nogle sort-hvid NECA-figurer, som var ligesom dem, jeg havde før stundene fremme. Fordi de originale Turtles var de her sort-hvid, og så havde de faktisk rødt bind om øjnene, når de endelig havde, altså alle sammen rødt bind om øjnene, når de endelig var der. Men jeg synes det her, for de er vanvittigt flot lavet. De er lavet af, jeg tror, det er en blanding af plastik og sådan nogle ting, men de har en god tyngde. Og så har de bare en dynamik. Bare se Leonardos altså headband her, og det er bare, det hele fungerer så godt. De blev solgt enkeltvis, det vil sige, jeg købte først Leonardo, og så videre og sluttede med Donatello. Og de koster ca. 1.200 kroner per styk. Og jeg ved godt, det lyder meget. Nu der er sikkert nogle samlere, der måske sidder og siger, det bruger jeg på, altså jeg bruger også 12.000 kroner på en Batman-figur, det er der nogen, der gør. Fedt for det. Men her, der, fordi jeg synes visuelt, de her er så vanvittigt flotte, at jeg var bare nødt til at eje dem, og der havde jeg fået job, så jeg købte dem. Jeg sætter pris på dem her nærmest hver dag. Hver gang jeg får øje på dem, så stopper jeg nærmest op og kigger på dem. Og det er det, som jeg synes samleobjekter bør gøre, men bør være sådan, altså hver gang jeg kigger på dem, så er jeg bare sådan, jeg elsker Turtles, jeg elsker Turtles. Så det her, det er en investering, men jeg har været så
så vanvittigt glad for dem. Den næste står faktisk og gemmer sig heroppe, og han ser potentielt lidt fuld ud. Whoops. Så er vi kommet til den næststørste ting i min samling. Som også, altså jeg... det er dumt, jeg skal ikke rangere dem her. Jeg ved godt, jeg talte meget om, at jeg kunne lide Tita Turtles. Men nu når jeg håndterer de her figurer hver især, så er jeg bare sådan... Jeg elsker dem alle sammen. De er fantastiske hver en. Det her, det er en Gentle Giant Death Trooper fra Star Wars på en måde. Det kommer fra en af bøgerne, som er skrevet efter, som hvis det ikke rigtigt er canon mere i hvert fald. Og kort og godt, det er en zombie stormtrooper. Altså, det her var en af de første, jeg købte i sin tid. Mike Mignola Batman, den første i den her video, den købte jeg også rimelig tidligt. Jeg tror nok, det her var den første. Jeg kan ikke helt, jeg skal lige tilbage i min Instagram-historik for at kigge igennem, faktisk, hvis det er det. Men det her, det var en af de første, hvor jeg var sådan, jeg har penge nok til det her, så nu gør jeg det. Og den kostede, jeg tror, så vidt det er den, jeg er mest i tvivl om, faktisk. Jeg tror, den kostede omkring 1100 kroner, lige omkring 1000, enten lidt over, lidt under. Og det er bare en mega sej figur. Altså helt seriøst, den står op i vores vitrineskab. Og altså, den har en masse, for det første, den har en masse tilpasningsmuligheder. Hans blaster er her. Man kan skifte armen ud, så han sådan rækker ud. Der er også en arm, som holder en blaster, så den gør sådan... Men jeg synes, det her zombie sådan vraltende er ret fedt. Man kan også få en arm, der går længere ned. De sidder bare fast med magneter. Det er altid det bedste, synes jeg, på figurer, når de sidder fast med magneter, som man bare kan skifte ud. Udover det, så kan man også tilpasse hjelmen. Jeg har sat den sådan, at man kan se lidt af ansigtet, så du kan se en zombie. Men! Der var nogen, der kiggede. Men! Nu skal jeg vise jer min største samlerting overhovedet, også en af mine absolut favoritter. De er altså mine favoritter. Here we go. Hvordan? Er den ude af frame? Og her har vi den så, min Boba Fett Sideshow Premium Format, lidt støvet figur, som jeg har stående fremme. Den står for min kæreste, bare så sød at sige, da vi flyttede sammen. Hun var sådan... Måske kan den stå over i hjørnet herovre, og det gør den. Den er omgivet af sådan planter og Van Gogh-maleri og sådan noget, men den... Det her er min største og dyreste enkelte, kan man sige, samler genstand statue. Altså det her... Prøv lige at se, hvor stor den er. Den her, den er 64 cm høj. Der er stof på, man kan tage hans blaster. Hvis man er meget særling, så kan man have den her siddende foran. Og... Er der nogen, der vil have det? Nå, men den er fantastisk. Det her er den... absolut den mest detaljerede ting, jeg har. Den kostede 4.700 kroner. Tror det var enten 4.700 eller 4.300. Den kostede mange penge, og det er det dyreste samlerobjekt, jeg som sådan har. Turtles enkeltvis kostede jo nok mere. De kostede 4.800 for hele sættet, kan man sige. Men det her var sådan en... Det her var det, som jeg kaldte min... altså det voksen nyt arbejde gave til mig selv. Det her, det er bare... sådan et rigtig stort samlerobjekt. Det her, det er sådan rigtig, jeg elsker Star Wars, og jeg elsker Boba Fett, selvom han er en sær, obskur figur. Jeg ved det godt. Min kæreste var sådan, hun så denne her, før hun så Star Wars. Hun havde set Star Wars lidt nogle gange, da hun var yngre, men ikke rigtig tænkt så meget over dem, og så vi dem igen. Og hun så dem igen efter, at jeg havde købt den her, og så var hun sådan, da alt med Boba Fett overstod, var hun sådan, var det det? Hvorfor er du så vild med den her figur? Det kan jeg godt forstå. Jeg synes bare, han har det fedeste design, der havde, altså, han ser sej ud. Han ser sej ud, og sådan er det bare. Det her var min top samlerfigur. Vel, det er en af dem, der selvfølgelig betyder mest for mig, fordi det er sådan en rigtig ikonisk ting at have stående. Jeg har ikke lyst til at rangere dem. Jeg er også vild med min Turtles, jeg er vild med Alien, jeg er vild med Batman. Og min Stormtrooper. Det hele. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg har ventet med at lave den, jeg ved ikke for. Og nu tænker jeg, hey, nu er det mega varmt, så jeg vil gerne kunne sidde og svede igennem hele videoen. Fordi jeg tænkte, det ville tilføje lidt flair til det, sådan I kan se lyset pible ned af mig. Jeg håber, I kan lide videoen her. I hvert fald, jeg håber, I har en rigtig god og varm dag. Eller vinter, hvis I ser det her om vinteren. Vi ses alle sammen. Og giv en et like, hvis I støtter kanalen. Vi ses alle sammen. Ej.